Hej Bilka. Jeg sidder i et indkøbt party, eller hvad hedder det, telt fra jeg af. Og jeg må sige, at det er slet ikke egnet til den danske sommer. Hvad hedder det, vi købte sidst sensommer, og havde det godt lige op en måneds tid og sådan noget, og så blev det pakket væk til vinteren selvfølgelig. For jeg tænkte ikke, at materialet kunne holde en vinter. Og det kom først op her til sommer igen, efter vi fik det der stormvarsler fra DMI, for der pillede det faktisk taget af for eksempel igen. Og siderne, så hvad hedder det, det var forskånet fra blæsten. Men her ved moderat blæst, og ligesom det har været her bare de sidste par uger, så kan jeg simpelthen ikke råd til sådan et telt. Det er også sprækket her sidste dag. To steder derovre, og to steder derovre. Her prøver der at lappe lidt med gaffetape, men jeg gider det slet ikke mere. Det kommer snart ud. Det, jeg har tænkt mig, det er blevet stående til eksperimentelle formål, og så må det give det lidt ly, det nu kan her resten af den her sensommer. Og så, ja, det er simpelthen no-go. Det er ikke egentlig til en dansk sommer. Og hvis man siger, det er det, så nej, det er det ikke.